Hej, jeg er Søren fra Dit Fisk. Jeg har her lige en planaria, jeg gerne lige vil vise jer. Jeg har fået en mineralakvarie, og dem er der nogle stykker af, og de har faktisk ryddet al min reje, uden jeg lige lavede mærke til det før. De her begynder at mylde frem. Og hvad gør man så ved det? Jamen, Biomax er begyndt at producere igen, og jeg har været så heldig at få en forsendelse af dem her, der fjerner det. Det gør de på 3 dage. Det I skal være opmærksom på, det er, at de tager nogle typer af snegle, så hvis du har nogle dyre snegle, op med dem. Almindelig posthornsnegle har det ikke rigtig virket på, så de overlever. Når I måler ud, hvor meget vand I har i, så husk at trække bundlag og dekorationer og sådan noget fra, fordi at hellere underdosere end for overdoseret. Fordi ellers så skal I bare til at komme af med de her fantastiske ting her. Planaria, det er nemt at komme af med. Det tager 3 dage, så er de væk. De er på shoppen. Ha' en god dag!